Goddag børn. Jeg hedder Karl Åge, og jeg er jeres børnetime i dag. Ja. Og jeg har taget min bjørn med. Kan du sige hej til børnene? Hej. Vink ud til dem. Kan du vinke ud? Det er fedt. I dag, børn, så skal vi synge en sang om Bamse her. Fordi mange børn, de tror altså, at Bamse han er en ko og alt muligt. Og det er han bare ikke. Det er altså... Og nogle gange, så er han så ked af det. Og så sidder vi og snakker om det. Så jeg vil synge en sang for jer. Er du klar, Bjørn? Så spiller vi. Bjørne, bjørne, en bjørn. Bjørne, bjørne, en bjørn. Han vil gerne vinke til. Og vinger vi her. Alle børn. Bjørne, bjørne, en bjørn. Nogen siger, at Bjørn han er en fisk. Nej, vel Bjørn, vel, nej, det er du ikke. For vi ved alle sammen, du er en bjørn er en bjørn. Nogen siger, at Bjørn han er en kop. Ej, vel, det er ikke en kop. Ej, for Bjørn er en bjørn. Tak skal I have, børn. Vi ses næste gang.